Ja, jeg har været op siden klokken 7 og blive klippet og sådan noget der, så det hele skal stå skarpt jo. Nej, jeg er på vej derind nu med FCK TV. Vi er på vej mod tieren nu. Jeg glæder mig helt vildt meget til at se de andre. Det er første træning i dag, så det bliver kanonspændende at se, hvor jeg selv står, og nu når jeg har været lidt væk fra fodbold i noget tid. Ja, jeg glæder mig til at se Bøjle. Jeg så ham lige kort i går, men jeg glæder mig meget til at se Nico. Og så glæder mig selvfølgelig også til at se Ståle og få snakket med ham igen. Og så glæder mig selvfølgelig sygt meget til bare at få støvlerne på og komme ud på banen og sådan. Jeg kommer ind et sted, hvor jeg gerne vil være. Et sted, hvor jeg altid gerne vil være. Er der en kode, eller hvad? Ja, man skal have sådan en kort. Nå, okay. Bare sjovt, det kan komme ind. Stærk skab, jeg har fået, ikke? Det er ikke ligesom Bartoling. Ja. Hej. Velkommen. Tak. Hej. Velkommen. Hej, tak. Okay, jeg har været klædet af en mulig, der er presset noget. Totalt frisk, ikke? Ha? Jeg havde det ikke kender noget, når jeg var super fast i KOM, så havde du billede med, der var det seriøst. Hvad? Vidste du lige billede af mig derinde til frisøren? Ja, jeg synes, jeg skal have lidt til ham. Jeg skal have lidt til ham. Tak skal du have. I lige måde. 32. Tak. Der står i kontrakten, manden skal kunne løbe fra bjælderen. Men altså, der er ikke skål. Ja, sådan okay, synes jeg. Okay, super. Bare til kejlerne. Hvad laver du nu? Jeg har tabt dem fuldstændig. Jeg har ikke tålmodighed til det der. Jeg er man jo lidt med skrive her. Ja, men det kan jeg ikke løbe fra, jo. Hvis det er filmet en gang, så er det sandheden. Tak for det. Han brænder. Viggo, han tror hele tiden. Ja, det gør det. Hvor du hen? Ved ikke, at du hader mig nu, men her er min pik, kan du tilgive den? Og du forsøgte at fortælle mig, hende du vil have mig, så jeg lod dig slikke den hammer. Du sagde det bundet i usikkerhed, for man skal ikke stå med oprejst pande, når man ligger ned. Bare rolig, jeg kan stadig nå, få det helt tilbage i hovedet igen. Don't count, hvor du er, hvor du er, det kan du tilgive dig. Du havde en god dag, Dave. Det var dejligt at få være med i possession-spil og få mærket benene igen og sådan.
afslutningstræningsvis manglede der lidt timing og sådan, men det er en af de der små ting, som du ikke kan arbejde på sådan rigtigt fra indlæg. Men jeg var godt tilfreds og føler, jeg er et godt sted til at bygge videre. Ibsen han havde måske hans bedste træning, han nogensinde har haft. Ej, han gjorde det godt. Han lå mig ikke så godt ud for kameraerne. Nu skal vi jo ind og have pressemøde. Og hvis det bliver de samme, som der mødte op til træning, så kan jeg se frem mod 200 kameraer og en masse spørgsmål. Det bliver meget stille og roligt. Og så glæder man egentlig bare til at komme tilbage på banen i morgen. For det er trods alt der, hvor jeg skal bevise noget. Der, hvor jeg skal vise for holdet og vise for fansene og for Ståle. Jeg er ved det her, og jeg kan være en del af FCK. Jeg havde forventet, at der ville være stor presseopmærksomhed. Jeg havde måske ikke forventet, at det ville være så stort. Men det er jo en fløjt, der har ligget i luften i lang tid, og det har været et ønske, jeg har haft i mange år, at komme tilbage og spille i FCK. Det, der er fedt for mig, og det, jeg egentlig altid gerne har ville ved det, det er, at jeg har ikke ville slutte af i FCK, hvor du var en gammel mand med stok, men hvor du rent faktisk var en ung mand, som havde meget at give og meget at tilbyde. Og det føler jeg har nu. Jeg tror, det vil blive meget specielt første gang, at jeg trækker den hvide trøje ned over hovedet og betræder Telia Parkens græs og hører FCK-sangen og mærke fansene og røre den første bold. Det er noget, jeg altid har set frem til, så det er noget, jeg glæder mig helt sindssygt til. Det lyder meget sukkersødt det hele, men det er svært at ikke sætte sætte ægte følelser på, hvordan man har det. Jeg har tænkt mig, at vi er i gang. Hey, sorry for sengelsen, men der var lige trafik. Jeg kan bare smide den blå, for den er ikke rimelig neutral. Lasse, han har taget fat i Stage. Så siger han, det var da godt nok utroligt, mand. Hvor stor interesse de har fra, at vi lægger en ny bane. Ja. Så havde Stage gået ud og sagt sådan, ja, det var da alligevel godt satens, altså. De må virkelig gå op i det, altså. Tak, man. Og Niklas er med. Nej, det er ikke nogen hemmelighed, at jeg ønsker, at kontrakten skal forlænges, men det kræver også, at jeg beviser noget af de her 4 måneder. Det har altid været en drøm for mig at spille i FCK. Eller jeg ved, at Ståle er den helt rigtige træner for mig. Jeg tror, at de krav, som han stiller, ikke bare til mig, men til alle spillerne, er noget, der vil falde i virkelig god jord. Han vil kunne presse mig. Hvordan er det at komme selv på din søn og din søns mor igen med det her skifte? Jamen, det er en ting, jeg har glædet mig rigtig, rigtig meget til. Det har været svært at være så lang tid væk fra mig. Det har været svært at bo i forskellige lande. At vi nu kan være i samme land og bruge en masse tid sammen, det er en kæmpe bonus, og også noget, som jeg kommer til at vægte rigtig, rigtig højt. Som en anden journalist sagde, jeg har min søn, jeg har min fodbold, jeg har min kæreste, jeg har min familie. Det er ikke meget mere i livet, man behøver end det. Jeg tog god temperatur derinde. Der er mange mennesker inde i et lille rum. Det er ikke godt, da. Ja. Tak. Jeg synes egentlig, det gik rigtig fint. Jeg var glad for de spørgsmål, som blev stillet. Jeg synes, det var nogle fine spørgsmål. Det var ikke, super svært. Det var ikke super let. Det var egentlig tilpas. Og nu er jeg bare glad for, at det lette det overstået. Og nu glæder jeg mig til, at det stærke arbejde det skal til at starte. Og møde op på banen med drengene og med Ståle, og så begynde at spille noget fodbold igen.